I går så jeg Liverpool Newcastle. Der var ikke nogen watch-along. I må lige vente en uge cirka, for der kommer watch-alongs igen. Men så lavede jeg en video, hvor at vi sagde nogle lidt grimme ord på kanalen. Og ja, jeg mener alt det, jeg sagde i videoen, alt det, jeg siger i videoen, var rigtigt. Men jeg prøver at lave en... Jeg har slettet videoen, fordi at, ja, der var et over 20 gange i videoen. Og prøver at lade være med. Men det, vi så i går... Det var den største skandale nogensinde i Premier League historie. Det var det simpelthen. Liverpool vinder. Liverpool spiller rigtig dårligt. Rigtig, rigtig dårligt hele kampen. Spiller rigtig dårligt. De kan slet ikke skabe noget ordentligt. De er gået ned heldigvis. Ikke? Så ja, de får de scorer på 6 point nu. Scorer på 6 point nu Liverpool. Så det var sådan set en stor skandale. Og ja, som jeg sagde før, hvis vi har nogle Liverpool-fans, jamen, du kan ikke... Så det, nu, altså, Liverpool, jeg har været flink med Liverpool, men Liverpool er jo måske den mest patetiske klub i England. Du ved, you never walk alone. Det er jo ikke engang... Altså, det er jo en Logan, de har stjålet fra for eksempel Celtic. Der er også andre klubber, der har det. De siger, you never walk alone. Jamen, det har ikke noget med Liverpool at gøre. Det er noget, de har 20 stjålet fra andre klubber. Så ja, Liverpool en patetisk klub. Ja... Det er jo ikke første gang, vi ser dem købe sig til det, og der foregår rigtigt. Det skal man jo ikke være blind for jo. Fodbold handler jo om penge jo, og så får dommeren lige lidt ekstra hurtigt skrejs under bordet. Sådan er det jo. Ikke? Liverpool købte sig til sådan en gård, og det er normalt, det er den stil Klopp kører. Det er den eneste grund til, at Liverpool har vundet mesterskabet her for nogle år siden. Ja, men de har så vundet mesterskabet en gang på 30 år. Liverpool, en irrelevant lille klub, må man sige. En klub næsten uden fans. Næsten siger man, at han har flere fans end Liverpool. Så ja, vi streger nogle flere fra kanalen. Hvis du er Liverpool-fan, skriv noget i kommentarerne, så banner jeg dig. Så du må gerne se videoen selvfølgelig, det kan du bestemme selv. Men du skal så ikke være der, når vi laver lækre watch-alongs på Premier League-kampe og VM-kampe og Nations League-kampe og Champions League-kampe. Der skal man selvfølgelig ikke være her, hvis man er Liverpool-fan, vel? Så hvis du er Liverpool-fan, så god stille med dørene. Chelsea-fan og City-fan, de er selvfølgelig bandelys for altid, det ved vi godt jo. Ikke? Så ja. Og det gælder alle mine kanaler, både gaming-kanalen, main-kanalen og her. At når vi streamer, jamen, så, er du ikke velkommen, hvis du er Liverpool-fan, Chelsea-fan og City-fan. Men Liverpool-fan, fordi at, jamen, det er det mest korrupte hold, jeg har set. Ja, jeg faktisk siger, at City er faktisk en federe klub. Ja, det er olie, der køber sig til den, men olie er jo bedre end at købe dommerne. Ikke, som de gør i Liverpool, og det har vi også set rigtig, rigtig mange gange, hvor de scorer i overtiden, men i går var det bare ekstra tydeligt, der var lagt 5 minutter til, og så bliver der så scorer det 3 minutter senere, ikke, du ved, og så lige så snart de scorer sidste mål, jamen, så bliver det fløjtet af, du ved, altså de får lige, du ved, ikke, det, en normal dommer havde fløjtet af 3 minutter før, men dommeren her, altså de købte og betalte jo, det er jo normalt jo, alle ved jo, at Liverpool, De køber sig til det, ikke? Det ved alle. Så ja, det her var forfærdeligt. Vi prøver at være en bruelord, men der var en, der skrev her, jamen, du banner jo alle. Det ender det med, at du ikke har nogen tilbage på kanalen. Jeg giver ikke en fuck for, hvem jeg har på kanalen eller ej. Den her kanal, det er ren hygge. Det handler ikke om business. Min business har ikke noget med min YouTube-kanal at gøre. Okay? Det har det ikke noget med at gøre. Så derfor så kan jeg også tillade mig at være mig selv og være lidt brutal i munden, fordi at jamen, det er ligegyldigt for mig. Ikke? Der er andre kanaler, hvor de er på en bestemt måde, fordi det, der giver mest views, hvor de spiller Minecraft, GTA, RP, eller snakker på en bestemt måde, på den måde, som du gerne vil høre. Men herinde, der er jeg mig selv lige meget, hvor lidt views det giver. Det vil jeg altid være. Jeg vil altid sige min mening. Og hvis du ikke er enig i den mening, jamen, så er du velkommen til at gå et andet sted hen. Altså, jeg er sådan set bedøvende woman. Jeg er en voksen mand. Og hvis man ikke har lyst til at se kanalen her, ja, okay, det klarer vi nok, trods alt. Ikke? Så ja, man er velkommen til at unsubbe, hvis man synes, det er for brutalt i munden herinde. Jeg kan godt forstå, det er, hvis man er lille barn, forstår jeg godt. Men den stil, jeg kører herinde, den bliver ikke ændret. Der bliver kun skruet op, for jo mere korruption vi ser, for jo mere olie vi ser i sporten. Ikke? Så ja, alle Liverpool-fans bandløst. Det var sådan som Bob... Nisa lige kom på, men hvis du er Liverpool-fan, så skriv ned i kommentaren, så blokerer det, så gør lige sådan, at du ikke kan skrive på videoer og livestreams, ikke? Så ja, det må jeg sige, jeg er ligeglad at snakke om, hvad der sker resten af runden, for det er sådan set ligegyldigt, det er ligegyldigt at sige, at det vinder 6-0, det er ligegyldigt, at Arsenal vinder 2-1, det er ligegyldigt, at Tottenham spiller uafgjort,
det er ligegyldigt. Det eneste, det handler om, det er Liverpools, Liverpool køber dommeren. Dommeren er købt og betalt. De kan ikke spille sig til Liverpool, hvis man så kampe, så blev Newcastle også nødt for et mål. Isak scorer til 2-0, hvor der ikke er offside. Og så køber Liverpool til det sidst. Sådan er det. En hjemmebane dommer købt og betalt, og jeg ved godt, der er mange, der tænker i fodbold og sådan noget her. Det foregår ikke, men det foregår hver dag. Det foregår hver dag. Sådan er det i alle sportsgrene. I alle sportsgrene er det købt og betalt, og ja, man som seer bliver taget hovedet og røv, ikke? Så ja. Liverpool fans, bandlys på kanalen for altid, sammen med City og Chelsea fans selvfølgelig. Det har vi glemmer selvfølgelig ikke. Det glemmer selvfølgelig ikke oliesvinene, det glemmer vi selvfølgelig ikke, Men hvis du er Liverpool-fan, skriv det ned i kommentarerne, så kan jeg lige blokke dig, okay, baba? Ellers så ser vi på det. Vi er selvfølgelig hurtigt videre, men nu laver jeg en pænere video med nu, men den video, jeg lavede i går, hvor jeg sagde L-ordet 50 gange, eller 20 gange, meget det var, jeg mener hvert et ord, det jeg sagde. Jeg sletter den, fordi jeg prøver at være lidt børnevenlig, men jeg mener hvert et ord af det. Ikke til fejl, jeg mener hvert et ord af det, jeg skrev. Okay, Liverpool fans, Chelsea fans, City fans, færdig på kanalen, og det kan være, at der er andre fans, der bliver tilføjet, du ved. Hvis man har ulækre fangrupperinger, jamen så rører man ud, du ved. Hvis du er fan af at købe dommeren, hvis du er fan af olie, ja, så kan du selvfølgelig ikke være på kanalen, vel? Godt. Vi ses på kanalen, baby. Watch alongs i næste uge.